Mit navn er Lars Robert Kruse. Jeg kommer fra Danmarks Tekniske Universitet, og jeg er her i Malmø sammen med 4 af mine gode kolleger. I skal have mange tak for, at vi er inviteret med i det her netværk, og vi har glædet os til at komme her og udveksle erfaringer og med vores skandinaviske venner her. Til daglig så er jeg ansat i det, vi kalder DTU Campus Service, som er en serviceorganisation, og i den har vi en byggeprojektafdeling, hvor vi er cirka 30-40 personer, der arbejder med fysisk planlægning, nybyggeri og renovering. Vi faciliterer opgaverne, og vi er med fra 0 og til den sidste skrue er sat i. Jeg har de sidste 4 år arbejdet med renovering og nyudvikling af DTU's i alt cirka 30 auditorier, som vi kalder det på dansk. Jeg tror, I kalder det for hørsaler. Og det er jo netop det er jo netop læringsrum, det handler om. Først vil jeg helt kort fortælle lidt om DTU, og dernæst kort om en større auditorierenovering, som vi netop er ved at afslutte på campus. På DTU er vi cirka 10.500 studerende. Vi uddanner primært ingeniører, eller vi uddanner kun ingeniører. Vi uddanner på diplomniveau, på bachelorniveau og på kandidatniveau, og vi har cirka 17-18 forskellige studieretninger inden for ingeniørdisciplinerne. Vi har cirka 5.500 personer ansat på DTU, som består af dels forskere og medarbejdere i stabsfunktioner, som den jeg selv sidder i, og en del Ph.D.-studerende har vi også, som indgår i det her antal. Men det handler primært i den her situation om, at vi uddanner ingeniører i alle tænkelige retninger. DTU's vision er, at vi ønsker at have status som eliteuniversitet, og det er direkte skrevet i DTU's strategi fra 2014 til 2019 her. Der står, at vi skal styrke og udvikle formelle og uformelle læringsmiljøer, herunder eksperimentelle læringsrum for studerende. Det er det, som jeg er sat i verden til at skulle kunne give til universitetet. Grundlaget for at kunne udvikle og blive ved med at være eliteuniversitet, det er naturligvis, at man først og fremmest har en visionær direktion. Man har en god økonomi, og man har god tid til at bygge kvalificerede projekter. DTU har en lidt speciel status, fordi vi i 2001 blev selvejende institution, og dermed har vi lidt andre kan vi sige, måder at kunne finansiere vores projekter på end andre universiteter i Danmark. Det er en vældig stor fordel i den her sammenhæng. Når vi organiserer vores byggeprojekter, så har jeg lige forsøgt at angive her, hvordan linjeorganiseringen er. Vi har en bestyrelse, en direktion og en universitetsdirektør, og alle dem i den blå firkant, det er folk, som arbejder i min afdeling. Og det er bare for at sige, for at angive, at vi har en vældig kort kommunikation op til den øverste direktion, som gør, at vi meget hurtigt kan få truffet beslutninger. Så vi skal ikke igennem en hel masse led. Vi har en vældig hurtig ekspeditionstid op og ned i systemet. Som projektleder sidder vi her og driver projekterne, og som regel er de organiseret på den måde, at vi har nogle rådgivere og nogle entreprenører, som vi tager ind i vores byggeprojekter, og på den interne side, så har vi altid en styregruppe, som vi skal referere til, og vi har brugergrupperne, som vi lyssner til og tager med ind i projekterne. Når projekterne så er færdigbygget, så afleverer vi det hele til en driftsorganisation, som drifter byggeriet herefter. Så vi har også et meget tæt forhold til vores driftafdelinger, når vi overleverer vores projekter til dem. Her er et kort over Lyngby Campus, og der står, over 10 år bygger DTU for cirka 5-6 milliarder kroner. Det er rigtig, rigtig mange penge på en forholdsvis beskeden campus.
alt det, der er markeret her med rødt, det angiver, hvor vi bygger nyt, eller hvor vi planlægger at bygge nyt. Og på DTU, der har bygningerne, de har numre, og de numre, jeg har highlightet her, det er de numre, som har med høresaler at gøre. Og det er sådan, at det projekt, jeg vil fortælle lidt nærmere om, det ligger her lige midt på campus, og det er DTU's største auditoriebygning. Men altså, de numre angiver, hvor vi har de her 30 auditorier fordelt på campus. Når vi starter et byggeprojekt, så har jeg prøvet med den her illustration at fortælle lidt om, hvordan vi egentlig arbejder i at organisere, kan vi sige, faserne og processen. Vi har haft stor glæde af at bruge meget tid og fokus på prædesign-fasen, som er der, hvor projektet bliver født, og hvor vi udfordrer ideen og det, vi skal bygge. Prædesign-fasen, den slutter som regel altid af med et byggeprogram, og så er vi over i en mere traditionel projektering, udførelse, og når vi så er færdige, så evaluerer vi og samler op, og så er det faktisk en cyklus, der kører rundt fra projekt til projekt. For at sikre, at vi ligesom hører lidt til, at lade os inspirere fra verden omkring os, så deltager vi i konferencer som denne her. Vi deltager i netværksgrupper. Vi arrangerer selv workshops, hvor vi udfordrer den pædagogiske del af verden på måder at udvikle læringsrum. Så det tager vi selv i vores afdeling initiativ til at gennemføre egne workshops. Vi arrangerer også studieture for at komme ud og se den store verden. I det givende projekt, bygning 303A, som er det her store, DTU's største auditoriehus, der har jeg lige forsøgt at fortælle lidt om, hvordan at sådan en proces, den egentlig ser ud fra start til slut. Det er jo en rejse, som i det her tilfælde har taget 3,5 år, fra den første idé blev skabt, første behov. Og opgaven det var at opdatere 50 år gamle auditorier til nye læringsrum. Og her kan I se igen, at jeg har highlightet prædesign-fasen som en fase, vi bruger meget tid og dermed også mange penge på, men som er rigtig godt givet ud, fordi det er her, at man ligesom får bundfældet projektet fra starten. Det er også her, vi etablerer brugergrupper, og vi tager folk ind fra den didaktiske verden for at se, hvordan kan vi optimere det her bedst muligt. Det hele det munder ud i et byggeprogram, og så har vi en overgangsfase her. Det her det er et sæt rådgivere, og her går vi over til et andet sæt rådgivere, som er dem, der egentlig projekterer, arkitekter og ingeniører, og kører i udførelse. Og igen så slutter vi af her med at tage det i brug og erfaringsopsamler her helt til enden. Der sætter vi simpelthen folk ind for at se, hvordan fungerer de lokaler, så når vi har bygget dem færdige. Lige kort om den her prædesign eller præjekt, som jeg tror, det hedder på svensk. Årsagen til, at vi anvender den her, bruger meget tid og kræfter på den her fase, det er netop fordi, at det er der al udviklingen den sker, og det er også for at kvalificere projektet helt indledningsvis. Og procesresultatet, det kan man aflæse herover. Det kan, hvis det er gået som alt skal, så giver det klar fælles velfunderede målsætninger og succeskriterier, en afklaring af rammer og afgrænsning af projektet. Vi får skabt en helt klar projektorganisation, ikke mindst. Men først og fremmest så handler det egentlig om at få tænkt sig rigtig godt om i tide, inden man begynder at bygge. I det pågældende projekt her, 303A, den store auditoriebygning, der har vi behandlet de her emner i prædesignfasen. Vi har undersøgt anvendelsesgrader i de auditorier, hvor vi har gennemført renoveringer, og hvor vi direkte har kunnet aflæse, at udnyttelsesgraden er gået fra 45 til 82% de steder, hvor det har været succesrige indretninger, vi har fået foretaget. De bliver vel modtaget af de studerende og underviserne.
Vi har kigget på potentialer i det pågældende projekt for at se på, hvordan kan vi åbne bygningen op, hvordan kan vi gøre den fagligt inviterende, hvordan kan vi få de studerende til at tage det hus til sig. Og det er alt sammen, kan man sige, mundet ud i, at vores rådgiver har lavet eller fik udarbejdet en værktøjskasse til os, hvor vi sådan har kunnet se, hvordan skal vi egentlig gå til hvert enkelt af de her rum. Hvilke muligheder har vi i forhold til rumstørrelse, opdelingsmuligheder, valg af materialer, AV, IT-udstyr osv. Og igen har vi i den fase været ude og afsøge i verden, hvordan at vi kan sørge for, at vi får den nyeste viden ind. Alt sammen munder det ud i et form for et byggeprogram med nogle anvisninger på, hvordan at man kan gå til det hus. Sådan ser de gamle, 50 år gamle auditorier ud, inden at vi påbegynder renovering af dem. Vældig fine materialer, men vældig rigidt indrettet og ingen mulighed for gruppearbejde eller noget andet. Det er jo helt traditionelle auditorierum. Når vi så bygger dem om, så kan de komme til at se sådan her ud. Her er et af de rum, som vi har haft mest succes med på DTU, som er sådan et rum, hvor man har mulighed for dels at modtage undervisning, traditionel undervisning op mod tavlen, og man kan samtidig vende sig rundt og arbejde i grupper i et terrasseret rum. Vi har fået vældig meget ros for det rum, fordi at lærerne får hurtig adgang rundt og kan komme op til grupperne og hjælpe dem i deres gruppearbejde. Så det er et rum, der fungerer super optimalt. Sådan ser mit byggeri ud lige nu, så vi er ikke helt færdige, men vi er tæt på og skal være færdige til semesterstart i 1. september, så der er stadig lidt vej nu. Her er lige lidt kort om huset, hvor man kigger ned i de enkelte rum. Vi har et budget på ca. 85 millioner kroner, et areal på 3.300 kvadratmeter, og der vil kunne være plads til små 1000 mennesker, fuldt booket. 9 auditorier, hvor vi har arbejdet med forskellige typer, som jeg lige vil komme nærmere ind på. Vi har gjort rigtig meget for at åbne det her hus op med glas ind den her vej. Vi har et haverum herovre, vi har en dejlig have her, så vi har arbejdet med at få lys ind den vej, lys på tværs af bygningen og åbne op, så man kan kigge ind og se, hvad der foregår i rummene. Typerne, som vi har udviklet, det er faktisk en helt ny type, den her, og I kan se, at vi er ikke helt færdige. Men igen et rum, som giver mulighed for at modtage undervisning traditionelt mod en tavle, og vende sig rundt og arbejde i grupper ved de små borde, og gjort sådan lidt hjemligt med de små lamper her. Det er vi meget spændt på at se, hvordan at det vil blive modtaget. Men det er faktisk en type, som vi ikke har set på DTU nogensinde tidligere, og det er en, vi har udviklet sammen med vores rådgiver og vores brugere. Den her type har vi set flere modeller af i dag, inspireret fra MIT og andre steder i USA. Dem får vi 3 af i det her hus. Men her har vi igen gjort meget for at åbne op til et fantastisk haverum, vi har ude, så de studerende kan gå ud og også få glæde af naturen udenfor. Vi har gjort meget for at inddrage de gamle, kæmpestore foyerområder, som kan man sige, traditionelt bare har været flugtvejsruter, så man har kunnet flygte ud af brandmæssige årsager. Vi har opgraderet hele brandsikkerheden i huset, så at vi kan få lov til at indrette til studieunderstøttende områder, således at de studerende kan trække ud inden for auditorierne, ud i de her store foyerrum og arbejde videre i grupper. Vi har også et helt traditionelt auditorium, for det har vist sig, at det var der et behov for. Vores brugergruppe sagde, at vi vil ikke kun have nye moderne, vi vil også have et traditionelt auditorium med plads til 256, det hedder 256 personer. Hvor at, det er sådan set et helt traditionelt, men hvor vi har arbejdet med en høj standard på materialekvaliteten og
det er jo nærmest en koncertsal, vi får på DTU. Vi glæder os også meget til at tage den i brug. Her er en anden type, vi har arbejdet med, som egentlig også er en nyudvikling eller en videreudvikling af noget, vi har lavet tidligere, hvor at man har mulighed for at modtage undervisning op mod en tavle, men man har også samtidig mulighed for at klappe de her klapper op, så man får en bredere borddybde. Så sidder man på sin justerbare stol og har mulighed for at vende sig rundt og arbejde i grupper. Så kan så klappes ned igen, men altså det her med at få skabt noget dybde, så 2 personer kan sidde med PC'er over for hinanden og arbejde. Det er også en videreudvikling. Her er lige kort taget et projekt med fra noget, vi tidligere har gennemført, og det er igen en traditionel auditoriebygning på DTU, hvor vi har arbejdet med 3 forskellige typer indretninger, og hele det her store foyerområde får gjort det studieunderstøttende, så man kan trække ind og ud her. Man kan sende sine studerende ud og arbejde i grupper, man kan kalde dem ind igen, og ligesådan herovre i den her afdeling, men 3 forskellige typer, hvor at den der er blevet meget, meget populær. Det var den, jeg viste billedet af før. Her er et par billeder fra, hvordan det ser ud, når vi er færdige med den her model. Giver også mulighed for, at man har en ekstra høj gaspatron her, så man kan pumpe sit sæde op, dreje rundt og arbejde sammen med dem, der er bagved, med en lidt større borddybde. Igen et billede taget fra en anden vinkel, det runde, terrasserede rum, i fuld anvendelse her. Det sidste er lidt mere traditionelt. Det er jo sådan en Harvard-model, som vi kalder den på DTU. Amfi-model, som jo også, men som er set mange gange tidligere, som egentlig ikke, der er ikke noget, men den er også i anvendelse og er en af typerne, vi arbejder med. Så vi forsøger hele tiden at udvikle nye typer af rum til DTU, så man har en bred variation. Det her er lidt trukket billede, men ikke desto mindre, så er det en meget vigtig fase, at den måde, vi arbejder med at udvikle inventar sammen med vores undervisere og vores studerende, der afprøver vi i 1-til-1 modeller med højder, dybder og udstyr, så vi sikrer, at vi, inden vi bygger de reelle møbler, har fået afdækket alle behovene. Til slut vil jeg bare lige sige, at vi her har en oversigt igen over auditorierne, og vi er nået cirka halvvejs over den her 10-års periode. Vi har stadigvæk et meget stort hus, vi skal i gang med heroppe i 116, og i 208 og 306, som ikke er lavet nu, men vi har lavet auditorien her, vi har lavet dem her, og vi er næsten færdige i 303. Så det glæder vi os til at fortsætte med. Tak.